Ja, det er så her, vi kommer ind med busserne til anlægget. Der er ekstremt mange busser, der kører frem og tilbage hele tiden med spillere. Vi prøver lige at tage en runde, så vi lige kan se, hvordan det ser ud her. Her har vi den første bane med et super godt landskab i baggrunden. Det er rigtig, rigtig varmt i dag. Temperaturen ligger på omkring 6-27 grader. Solen skinner frem som i fri himmel. Det er faktisk op hele dagen, så det er super fedt. Her kommer vi fra busserne og går op til anlægget. Og der bliver også spillet lidt musik. Hister her. Der har vi en bane over bagved. Jeg tror faktisk, det er noget syvmandsbane, eller også er det noget opvarmning. Derovre der har vi Eurosportings kontor, det her man bestiller buskørsel, og det er også dem, der har styret sådan nogenlunde på turneringens afvikling. Og herinde der har vi stævnkontoret, herinde hvor de holder styr på resultater og så videre. Og her der har vi flere baner. Jeg er faktisk ikke engang klar over, hvor mange baner der er, men det kan vi da se hernede på skiltet. Sådan ser anlægget ud, og det ligger sådan i forskellige etager, sådan lidt terrasseagtigt. Vi står faktisk på noget af det nederste lige nu. Og det er så ikke helt rigtigt det jeg siger, for vi har faktisk baner herover, som ligger længere nede. Men det er sindssygt tørt her. Det støver helt vildt. Det er sådan nogle grusveje og sådan noget, der ligger. Og vi har også noget olivenplantage, det skal jeg simpelthen lige kan få det med lige omkring os. Herinde der har vi baren, hvor man kan købe vand og sodavand og øl og mad og så videre. Og herinde i omklædningsrummet, jeg kan ikke gå ind lige nu, men der er ikke nok lys, men der ligger omklædningsrummet. Her har vi noget opvarmningsbane, og scenen derovre, hvor man kan få taget billeder af holdene. Det er ret peberet, så vi har taget vores egen. Og her der har vi faktisk nogle af de laveste baner, som ligger sådan godt nede. Hernede er Væggerløs i gang med at varme op. De skal spille her om 10 minutter. Så der har vi drengene. Det er stinkende varmt lige nu. Så der er blevet købt godt med væske. Man køber nogle store 5 liters dunke med væske, og så er de deres egen flasker med. Så kan vi hælde lidt rundt en gang imellem. Og det er også grus, varme op på, og det støver helt vanvittigt. Og der er en lille svag brise heroppe, hvor jeg står nu, så der bliver blæst noget sand rundt. Heroppe bagved har vi de fjerneste baner. Stadigvæk en super udsigt. Og Væggerløs skal spille på den bane, der ligger nede i midten dernede, hvor de orange piger spiller lige nu. Jeg kan lige prøve at zoome ind, så kan I bedre se det. Den bane der skal Væggerløs spille på lige om et øjeblik. Der spillede de også forleden dag mod Midtals. Og her der har vi en bane mere, der ligger ved siden af. Nå, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde den der olivenplantage der. Der er også noget svømmepøl herover. Jeg tror faktisk, de er lukket. Men der er der vand i, men det ser ikke særlig lækkert ud. Man kan næsten ikke se bunden, så jeg tror ikke, jeg har lyst til at hoppe i. Ja, det hedder vel egentlig også en olivenlund, hvis det skal være helt rigtigt. Jeg har den faktisk ikke her, men jeg skal nok tage et billede af den om på den anden side. Så kan I se, hvordan den ser ud. Så men vi slutter af herfra.